Jo, hej alle sammen. Det her det er bare nogle random ass clips fra når mig og min ven vi sad og spillede Far Cry 4. Legendary game. I burde virkelig tjekke det ud, hvis I overvejer at spille Far Cry spil. 4'eren eller 3'eren. Ja, men det er bare random moments i Far Cry. Ja. Hold da kæft, der er mange skud. Hold da kæft, jeg har mange penge. Sale. Nå. Jeg skal lige... Hvor var det nu, man crafter henne? Det var, jeg skal have en trykker M. større wallet. Tak. Jeg skal have en større wallet. Hold da kæft. En wallet. Hvorfor siger du ting sådan der? Wallet. Det er en wallet? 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 Nå, wallet? Ja. Wallet from. Wallet in it from. Ikke lige skud mig, ikke lige skud mig. Hallo! Du skal skyde mig i benen! Du skal skyde mig i benen! Markus? Ja. Au! Vil du have, jeg skal crash? Nej! Nej! Affald! Nej, men du behøver ikke at... Du behøver ikke at have medkit for at heal. Nej, det ved jeg godt, men man healer ikke lige så hurtigt. Nå ja, der sidder den. Jeg kan legit skyde dig. Chill. Du skal fucking betale mig! Giv mig 5 stjerner! Okay. Du får kun 4 og en kvart. Okay, undskyld. What's up, my homies? Nej. What? Nej! Markus! Hvad fuck har du gang i? Hallo, kan lige ned og hjælpe mig? Oh my god! Ja tak! Markus! Jeg er lige i gang med cutscene. Get back here! Markus. Au! Wow. Hold op, Lige ja. på den her båd. Der er fisk efter dig! Der er fisk efter dig! Båden red dig! Båden red dig! Båden red dig! Kamikaze! Jeg er på vej op. Gimme. Sig mig, brændte du mig lige? Au, for satan! Det er sin asiatiske sådan. Det ser så dumt ud. Wow. Hvorfor dør du ikke? Skød du mig lige? Nej. Fuck dig! Nej, vent, nej, jeg er bagpå. Vent, Nå, hvordan går det derovre? Giver du mig 5 stjerner? Markus. Wow. Oj, ja. Just as planned. Og der er en elefant. Wow. Der er flere elefanter. Der. Hvad? Markus, Ja. elefanten har fået et våben. Pas på, den skyder dig. Fordi jeg er nede på Jeg har 2 kun HP. 3 skud. Vil du ikke share lidt ammo? Au. Au! Ray? Så du rækker fuck til mig. Vent 2 sekunder, jeg har ikke lige helt. Hey! Jeg troede. Jeg har faktisk gået mig på et trylletræk. Nej, det virker ikke på en helikopter. Eller gør det? Nej! Ej, du blev lige skidt på, Markus.
Men ud! Det er svært at kontrollere. Det er svært at kontrollere. Kan du egentlig godt se mig, når jeg er i grapple? Oh my god, man, I gotta tell you, this is fucking gross. Nej, forresten. Fuck dig. Forresten? Fuck dig! Fuck dig! Hvad fanden skyder de? Var det en fugl? Var det en fugl? Det er døde. Nej. Sådan en der repair ting. Det er det for sent nu. For helvede. Fuck dig! Repair. Yippie! Vent lige. Au. Du dræber mig. Jeg er død. Du sætter ild i jorden. Bare rolig, jeg snakker med perden nu, rolig. Jeg har sgu på det. Nej, du har. Okay. Er du død? Nej. For helvede. Au, hvad fanden har du lavet, Markus? Det er dig, der har sat brand til det hele. Hvor stadig? Fuck dig. Bare lidt varme, på grund af det. Nej, hvor er du lort? Jeg spawnede ind og tog full damage. Okay. Hvor? Ja. Ej. Men det her var sgu ikke Sådan, på jeg ting reparerer den lige. Okay. Åh nej. Det virker. Nej, ikke for meget. Nej, Markus. Jeg har ikke tiltaget den. Men vi skal den her vej. Det fungerer sgu da egentlig ikke så. Det virker. Okay. Forkert kom. For satan, Markus. Det går sgu da egentlig rimelig godt. Hvorfor går det faktisk godt? What the fuck? Det Du ved er jeg bare ikke. over på den. Markus. Hvad? Der er åbenbart noget vi kan gøre her. Fuck. Nej. Jeg tager alt det tilbage med, du er bare dårlig til at flyve. Ved du hvad det betyder? Nu er du en imposter. Nej! $1000. Vent, det var ikke dybt, Fuck! Er du klar til at se det her mesterværk? Ja. Do it. Du får væk! 3! Waypoint, det var den der. Vil du brænde lidt mere? Fuck, man, vi er dumme.